Og Victor. Ej, ikke mere 3. 2 kommer minus 1. Ja, okay. Vi tager bare samme 20. 3 kommer S. Find. S. Slik at. A-vektor er ortogonal på B-vektor. Okay, det kan alle sammen. Mm. Nu kan jeg spørge hvem som helst, ikke sant? Kan jeg ikke bare spørge dig, Susanne? Nu har du gjort en god job, så vi bare kaste ballen videre. Elias, kan du hjælpe os videre? Okay, så bare kaster vi ballen videre. Mathias, kan du hjælpe os videre? Nu har hun fundet skalarproduktet. Ikke så? Så skulle vi finde S-slik, at de der vektorerne står vinkelret på hverandre. Hvad var det med skalarproduktet, når de står vinkelret på hverandre? Max hjælper. Da vil det nød. Netop. Så jeg skriver, fordi at disse to står vinkelret på hverandre, der er værdigt, at skalarproduktet bliver 0. Og det betyder, Max? Altså, er det ikke 6? Ja, altså, at dette var jo skalarproduktet. Ja. Det er lig 0. Så det betyder, at S er lig 6. Ja. Vi tager en til. Kan vi ikke godt. Der er bare 5 minutter her. Nu skulle jeg jo ikke kunne finde på en anden opgave. Hvis vi nu siger, at vinklen mellem A-vektor og B-vektor er 36 grader. Skal vi bare se, om vi får nok længden af A-vektor. Nej, det får vi ikke nok. Kommer vi en lang opgave, som vi får til? Hvis vi nu kender vinklen, må det være, der udfordrer. Hvis vi kender vinklen, så... Vi kender vinklen på A-vektor. Ja, vi kender vinklen mellem dem. Der er det ikke nok at kende afstanden. Hvis vi kan koordinatene til A-vektor og B-vektor minus 1 information. Ja, men der har vi samme situation. Hvad er det, hvis jeg giver? Ja, vi skal bare prøve at... En opgave. Ja, vi tager en, hvor de... Ja, okay, vi bare prøver. Længden af A-vektor er lig 3. Så ved vi, at B-vektor er lig 3,7. Ja, find længden af B-vektor. Ja. Jeg er ikke sikker på, at vi har nok. Mangler vi ikke en information der? Vi mangler en af koordinaterne. Lad os opdage det. Lad os opdage det. Okay. Lad os bare opdage det. Okay, hvad gør vi? Flere forslag. Vilde. Vi har jo formelen A-vektor pluss B-vektor over A-vektor gange B-vektor er lik kosinus til vinkel. Mm-hmm. Er ikke sånn det? Ja. Vi kan også bare bruke... Vi kan ikke bare ta A-vektor gange B-vektor. Jo. Pluss I, er ikke det litt? Jo. Det er riktig. Det er riktig, men det som vi kan gjøre, det er at vi kan bare finne A prik B. Det kan vi gjøre. Ja, det kan vi gjøre. Det var ja. Så kan du gøre det, Anna. Har du Anna nå? Ja, Anna. Ja, okay, ja. Da kan du ta at du finner
Ja, du har lengden av kosinus til 36. Mhm. Og så ganger du det med 3. Altså med lengden av? Ja, lengden av, og så ganger du med lengden av det. Og da får du av det. Det er jo bare for at få det ordentligt. Så siger du, at længden af B bliver? Kvadratrot af 3 plus 4 gange 3 gange 4. Ja, så kan det allerede regne det. Ja, det er der, hvor brygge kalkulator. Vi skal også have... Ja, for flot, du sagde 2. Okay, 2,02. Okay, så det er skalarproduktet mellem A og B. Ja. Så hvis vi så hvert... Er det ikke 2,03? Ja, der er ikke 2,03. Hvad er det? Det er minus 2,9. Ja, jeg glæder, jeg skal huske sig for flot. Ja, ja, det er det. Minus 2,9 er skalarproduktet. Ja. Ja. I de opgaver der der har, der er der forskellige også øvelser med skalarprodukt. Det er kæmpe vigtigt, at det er der bliver blikket på det. Hvis der er noget uklart til skalarprodukt nu, så gå ind og se den video, hvor du bliver introduceret. Er I så? Ja. Yes. Ja, så giver vi os det.